Hej, jeg hedder Camilla, og jeg kører som konsulent her for Biosyn. I dag skal vi snakke om vores nyeste produkt, Magnesium Søvn. Det kommer til at handle om søvnen, det kommer til at handle om det her produkt, hvordan det ligesom er lavet. For min oplevelse er, at det fylder mere og mere derude, både hos kunderne, men også i vores egen hverdag, det her med søvn. Derfor giver det mening, at vi har udviklet det her produkt, som går ind og støtter kroppen naturligt. Jamen det har vi, fordi der er rigtig mange, der har udfordringer med at falde i søvn, men der er faktisk lige så mange, der har udfordringer med at sove igennem, og rigtig mange også har udfordringer med at vågne udhvilet. Og den går ind og berører alle de ting faktisk. Det er det. Kunderne kommer og fortæller, at de er trætte, fordi de ikke har sovet. Kunderne kommer og fortæller, at de ligger vågne om natten. De kommer og fortæller, at de ikke føler sig ordentligt udhvilet. Og det betyder jo at faktisk, at søvn er et af de største sundhedsudfordringer, vi faktisk ser i dag. 49% af Danmarks befolkning sover faktisk dårligt. Og jeg tror faktisk, at det har rigtig meget at gøre med det her med stress. Og vi laver simpelthen for mange ting. Det har rigtig meget at gøre med, at vi har skærm rigtig meget af vores hverdag. Så det er nogle ting, man også kan tænke lidt over. Sådan kort sagt, så er der fire søvnstadier. Der er den her indsovning, der er den lette søvn, dybe søvn, og så er der den her REM-søvn. Jeg har lige taget det med her. Jeg kan lige vise det, og jeg skal også nok få det lagt op, så I bedre kan se det. Men her er de her 4 søvnstadier. Og sådan præcis hvorfor det egentlig er vigtigt, jamen det er jo, at først skal vi have kroppen til at falde til ro. Det er den her sådan lette søvn, hvor vi faktisk helst ikke skal blive forstyrret. Så skal vi ned i den dybe søvn, og det her kroppen den ligesom restituerer og gør klar til en ny dag. Og til sidst så rammer vi den her REM-søvn, og det er der, hvor hjernen den bearbejder, hvad der er sket i løbet af dagen. Det er der, vi bliver kreative, det er der, vores drømme de opstår. Så min vurdering den er, at rigtig mange falder faktisk fint i søvn, men de kommer bare ikke dybt nok ned i søvnen, og derfor vågner de og sådan tænker, jeg er faktisk ikke udhvilet, jeg kan godt være træt, jeg er lidt groggy. Og det er der, at magnesium søvn bliver interessant. Jamen det vigtigste, det er det hele, og det er fordi den er så unik sammensat, som den er. Og hvis vi dykker lidt ned i det, jamen, så er der magnesium her i selvfølgelig, det hedder magnesium søvn, det er magnesium bisglycinat, vi har urter, citron, melisse og kamille, vi har safran, vi har tryptofan, og så har vi B6, som arbejder sammen rigtig, rigtig godt. Det er et unikt team det her, og det er derfor, at det er meget mere end et magnesiumprodukt. Det er det her søvnprodukt, hvor vi ligesom får det bearbejdet og arbejdet med det hele. Så det er styrken, jeg synes, der er fantastisk i det her. Det er magnesium, den bidrager til den her rolige søvn, og den bidrager til vores muskler og til nervesystemet. Safran til støtte, til følelsesmæssig balance. Tryptofan og B6 til kroppens egen melatoninproduktion. Og det betyder, at vi faktisk har nemmere ved at gå fra den her aktive tilstand, som vi er i løbet af dagen, til at gå til ro. Og det, der er vigtigt, det er faktisk, at den er ikke sløvende, og den går ind og støtter kroppens egen processer, som vi ligesom er i gang. Så det er egentlig sådan et boost til, at vi går ind og støtter det, kroppen allerede kan finde ud af i forvejen, men som mange faktisk har svært ved at udnytte nok. Jamen det er mange. Det kan være kunden, som er i overgangsalderen. Det kan være kunden, som oftest har for meget at se til, altså den her lidt stressede kunde. Det kan være hende, som oplever uro. Det kan være den kunde, som har de her opvågninger. Og hvis vi så skal prøve at lave nogle kundetyper på det, jamen, så den stressede kunde vil komme ind og sige, prøv at høre, jeg kan simpelthen ikke falde til ro. Jeg føler mig faktisk mega træt, men jeg kan ikke falde til ro. Der giver det god mening at vise magnesium søvn her, fordi den netop går ind på det her overaktive nervesystem, som man netop kan få og hjælper, altså magnesium hjælper med at få kroppen til at geare ned i det stadie, vi gerne vil, når vi faktisk skal have roen. Kunden, der vågner om natten, jamen her kan man sige, jamen kroppen kommer ikke ned, eller sådan dybt nok ned i den dybe søvn, og derfor arbejder produktet både på det fysiske og på den mentale ro. Kvinden i overgangsalderen, jamen der sker rigtig, rigtig meget med kroppen. Det er både muskler og nervesystem, der er på overarbejde, og der kan produktet være med til at skabe den her ro, og så man ikke føler den her tunghed dagen efter den her træthed. Jamen, jeg vil sige, at magnesium er et fantastisk produkt. Det er ikke et quick fix, men det er et produkt, som rigtig mange har erfaring med hurtigt. Vi kan mærke, at vi tager det her produkt, fordi de her urter, de så arbejder så godt sammen.
Det er standardiserede urter, det vil jeg lige hurtigt nævne, fordi det er så vigtigt for os i Biosyn, at vi laver produkter af en høj kvalitet. Vi går ind for det her kompromisløs kvalitet. Det er vigtigt, at det er noget, der virker. Vi ved, at vi har den samme standard hver evig eneste gang på vores urter. Og det er selvfølgelig det her produkt for, at vi netop finder roen, og vi får den her bedre søvn. Og det er jo i virkeligheden det, vores kunder de efterspørger derude. Så det kan vi imødekomme med den nye Magnesium Søvn. Kan man tage det om dagen for eksempel til ro? Man kan sagtens tage Magnesium Søvn om dagen for at give den her ro til nervesystemet, for at give den her ro til øverste etage, til det her tankemøller. Så det kan man sagtens. Der går ind og påvirker, at man så bliver døsig. Så man kan sagtens tage den om dagen til ro. Hvornår mærker man en effekt? Er det efter en dag, eller er det efter flere dage eller uger? Det er jo sådan med kosttilskud, vi skal jo sige de her 12 uger, men lige præcis det her produkt, fordi den er så unikt sammensat, som den er, og fordi den har de her aktive urter i sig, og den har god magnesiumtype, så er der rigtig mange, der faktisk har en virkning allerede på første og anden dagen. Kan man supplere med magnesium plus 300 eller citrat? Du kan godt supplere med magnesium plus 300 eller vores citrat. I Magnesium Søvn er der 150 mg magnesium bisglycinat på 2 kapsler, altså på dagsdosis, så der er en buffer til, at du godt kan tage noget ekstra, hvis man har behov for det, for eksempel til musklerne. Kan den kombineres med andre kosttilskud uden problemer? Den kan sagtens tages sammen med de kosttilskud, du tager i forvejen, så der er ingen problemer der. Er der noget medicin, man skal være ops på sammen med produktet? Generelt, når der er urter i et produkt, så skal man være ops, og så skal vi lige rådføres med lægen. Og det gælder alle produkter, som har urter i sig. Må man tage det som gravid? Det er lidt samme historie. Der skal vi også altid rådføres med lægen, fordi der ikke ligger nogen studier i forhold til de her urter til den gravide kunde.